nej, det var ikke. Det var bare fordi, jeg lige bankede den på plads. Yes. Yes, så er vi ankommet her til Ballerup på vores promotur. Vi er jo sådan på en prætur, hvor vi er ude og promovere. Ja, hvad så? Hallo. Vi er der ikke. Vi er ikke på plads. Der er ingenting. Nej. Claus. Se nu her. Forår. Ja, det er forårsprogrammet. Vi er jo på i efteråret. Ja. Hvor fanden er det så henne? Den 18. november i Ballerup. På Balletoppen Live, der er vi live i gulvhøjde med jer. Køb billet for fanden. Ja, og I skal ikke tage herned for at lede efter os. Vi sætter jo en plakat op. Nej, vi skal jo herned den 18. november. Jo, men... Vi står ikke i forårsprogrammet, fordi det er efteråret. Ja. Tak. Yes.